Okay, nu er dagen kommet. VM-finale. Min VM-finale, okay? Jeg ved godt, for jer er der VM-finale i morgen og sådan noget. Men Frankrig-Kroatien, det er ikke lige så spændende som det, vi skal i dag. I kan se det, der står finale. Vi er nået til, hvad der forhåbentlig bliver den allersidste episode af Points to Packs. En kamp tilbage, og vi må ikke tabe. Jeg er nok i sidste episode af, hvor jeg bedte jer om en tjeneste. Den tjeneste lyder som følgende. Hvis jeg fik 2.000 likes på sidste episode, vil lave en Icons PC til den her finale. Men jeg sagde det ikke i introen, for det så vidste jeg godt, at jeg havde fået det. Jeg sagde det i outroen, for at se, hvor mange der egentlig så videoen sådan helt til slut. Og videoen fik 1.430 likes. Det vil sige, at vi var ikke engang tæt på de 2.000. Jeg sætter selvfølgelig pris på at støtte, men ikke nok til en Icon. Det vil sige, at vi skal spille finalen uden en Icon, og det glæder mig ikke til. Men jeg har et godt hold. Hvordan ser holdet helt præcis ud? Det her bliver holdet, der skal give os VM-trofæet. Trippier, han er tilbage. Han har fået endnu en upgrade, så nu tror jeg bare sådan definitivt, han er bedre end Kyle Walker. Bænken er også stadig god. Vi har Son, og vi har Messi. De to skal carry os. Som indskifter i hvert fald. I starten for den har vi Isco, Mertens og Deco, som vores stjerne offensivt. Føler ikke, at Lukaku laver det store. Kante, sublim defensivt. Koscielny, Boateng og Courtois gør det godt. Augustinsson. Han er der bare. Men ja, det er blevet tid til finalen. Det er nu, jeg skal vise, at jeg har fortjent det her. Efter alt mit hårde arbejde, er det nu langt om det er blevet tid. Jeg skal ikke skuffe mig selv, jeg skal ikke skuffe jer. Så lad os begynde gang med kampen. Det bliver jo uden en Icon, udover den, vi allerede har fået i Rui Costa. Det hedder han ikke, han hedder Deco. Og lad os se, hvordan det kommer til at gå. Oh my god, jeg er nervøs. I forstår slet ikke, hvor nervøs jeg er. Skift over til den her kolumbianske trøje, den er også fed nok, vil give sig forskel, det er det vigtigste. Vi skal nok være klar til de vilde Icons. Ja, de kommer der. Det er blevet finaletid. Det er modstanderen. Han er den eneste person, der skal stoppe mig fra at vinde det her VM-trofæ. Og det vil jeg ikke lade ske. Sindssygt hold. Men jeg tror på mig selv. Tror I også på mig? Ah, okay. Jo. Hvad mener du troede på mig? Så high five og sådan noget der. Mertens igennem. Mertens løber. Jeg ved ikke om Marcelo han er med. Men Mertens er hurtigere. Venstrebenet 1-0 efter 2 minutter. Fremragende start. VM. Det skal hjem. Hvis det ikke er til England eller til Danmark, så i hvert fald til mig. Okay? Og så en lille smut forbi Frankrig eller Kroatien i morgen. Men det her det er den vigtige kamp. Nej, Angri. Ikke gør det. Ikke gør det. Godt taget. Få den væk. Godt taget. Få den væk. Please. Hvad skal jeg gøre? Hvor mange gange skal jeg få fat i den bold for at få den væk? Åh, den Angri gør ondt. Den gør virkelig ondt. Udlænding efter 10. Jeg prøvede altså at få den væk sådan 12 gange, men der skete ingenting. Lukaku. Tilbage. Goretzka. Ind. Modsat. Ej, det er sygt spillet. Det er sygt spillet. Vi er foran igen 3 minutter. 3 minutter skulle der gå, hvor der stod 1-1. Nu står der 2-1. Vi er foran igen. Smukt spillet. Nu skal vi ikke choke den igen, gutter. Godt så. Kante. Lukaku. Åh, det er godt lavet. Skyd. Lukaku, kom nu. Du venter benet stolpe ud. Kom nu. Jeg føler ikke, Lukaku er sådan den heldigste spiller, vi har haft i den her sag her. Oj, videre. Oh my god. Oh my god, Mertens, han var helt fri. Og så laver du sådan en aflevering. Kom så, Lukaku fri. Skudfinden. Og Driven shuttet. Ej, hvor er han tung og klumpet. 6 minutter, så er han ude herfra. Men på de 6 minutter, der kan mange ting gå galt. Og en sindssyg redning, Courtois. Stærkt. Okay, halvleg i finalen. Det er lidt blandet det her. Han har faktisk flere chancer. Courtois har haft en sindssyg redning. Vi har ramt stolpen, og Lukaku føles for tung. Men nu er det tid til Son. Og Messi. Jeg er i tvivl om det skulle være Higuain eller sådan, men jeg vælger at bruge sådan. Han er bare hurtigere, og det er det, jeg skal bruge lige nu. Så, tilbage. Messi finesse. Og men den mand, han har bare gjort så meget for mig. Det kan godt være, han ikke har startet så meget. Men for bænken, der har han afgjort så mange kampe. Og Messi med hans første chance i kampen, og han finesser den helt op i hjørnet. Og vi får en med 2 mål i finalen nu. Sindssygt VM. Den skal bare vindes. Det skal den bare. Ej, den sidder godt, Messi. Kriminelt godt lavet. Messi. Kan han gøre det igen? Ej, vi skal også gå tættere på. Vi kunne egentlig bare have løbet ned og så scoret. Men Messi, han kan godt lide at lege lidt. Det ligger fint. Det ligger godt. Og vi scorer sjældent på hjørne. Men når vi gør, så er det åbenbart i en finale. Og til, ja, til 4-1. Og det er Goretzka. Og det er et rage quit. Og trofæet er landet hos mig. Vi vinder finalen. 15.000 coins. 2 packs. Men bare det, der står vinder, det er sådan set det vigtigste. Jeg har kæmpet så lang tid for det her. Første forsøg, det lykkedes ikke. Andet forsøg, endelig. Eller er det tredje, jeg kan ikke huske det. I forstår ikke, hvor glad jeg er lige nu. I forstår slet ikke, hvor glad jeg er lige nu. Og for første gang nogensinde har jeg genført en points til packs. Det er sensationelt, det her, okay? Og hvis vi ser det her igen i FIFA 19, så smid et kæmpe like, for fejrer vi vandt den her episode serie. Og I vil se mere i FIFA 19, fordi man ikke laver det.
Om jeg så genfører det, det ved jeg ikke, det må tidligvis. Åh, venner, tak for det, EA. Tak til Isco, tak til Messi, tak til Son, tak til Goretzka, Kante, Deco, Augustinsson, Koscielny, Boateng, Trippier, Courtois, Jesus, Navas, Thiago, Kroos, Higuain, Lukaku og Mertens. De kalder mig Rap Guard, åbenbart. Tak til alle spillere, jeg har brugt igennem serien, der har gjort noget godt for holdet, der har hjulpet holdet. Tak til de gode picks. Ikke så meget de dårlige, de får ikke tak. Tak til alle jer, der troede på mig, alle jer, der sagde, I håber, jeg taber. Det synes jeg er hårdt sagt. Bare fordi vi ser flere episoder. Serien hedder Points to Packs, så det er vel oplagt, vi lukker serien af med 2 pakker, bliver det til. Det skal lige passe, vi får sådan en som Ronaldo nu. Jeg vil rent faktisk tilt, hvis jeg fik sådan en som Ronaldo nu. Okay, Benatia, det er heldigvis sådan en, han havde ikke gjort nogen forskel alligevel. Men hvis jeg får en spiller nu, jeg kunne have brugt i finalen. Det havde været lidt irriterende. Der var nok ikke nogen her, der havde sådan gjort den store forskel, tror jeg. Sidste pakke i Points to Packs FIFA 18. Perfekt. Er vi overrasket? Ikke rigtigt, det er vi ikke. Ikke sidde liv, du er ikke overrasket. Det her, det blev holdet, der sikrer mig finalen. Det her, det blev holdet, der lukker serien af. Selvfølgelig ikke forglemme alle dem her. Og jeg har ikke brugt dem her på noget tidspunkt, hvis jeg tror, jeg havde siddet og snydt eller noget. Alle dem her, der er ikke mange af dem, der har fået spilletid. Vi åbner ud med Milinkovic-Savic, som vores store stjerne. Højst støttede spiller. Han fik os videre for det første gruppespil, eller sådan noget, tror jeg. Og så røg vi så ud. Ellers, kan I se de spillere, vi har haft? I serien har vi haft legendariske spillere og mindre legendariske spillere. Spillere, der måske ikke burde være udtaget, som blev udtaget. Og spillere, der ikke blev udtaget, som måske burde være udtaget. Så ja, jeg kunne blive ved med at sidde og bladre og bladre og bladre. Og jeg ved ikke, hvor mange spillere vi har pakket i løbet af, så jeg ved bare, det er mange. Nogle bedre end andre. Men ja, jeg har ikke mere at give til jer. Det var afslutningen på den her VM-agtige udgave af Points to Packs. Jeg håber, du kunne lide den. Som sagt, alt det der, hvis du kunne lide den og vil se mere af det her i fremtiden, så smid et like. Er du ny, så husk at trykke abonner. Og så ses vi næste gang og næste år. Hej hej.